check. Oh, det går spændt ind. 3-1. Du vil fat i en fod, ud i en Vi tjekker den op, så den ligger nede i det fjerneste hjørne. Vi tjekker til 2-0. Ja, det er så stærkt. 'Cause you're a sky. Vi tjek igen. Godt skud. Oh! Det kan ikke. Det er også meget bedre. Kører bolden frem, bliver rettet af, og der er udligning. Sådan møller over i den tilfældige.